Kan jeg få en kommentar? Ja, det må du da i hvert fald. Hvis du skulle synge en sang i aften, hvad for en sang skulle det så være? Eftersom Take That er her i aften, så vil jeg synge Back for Good. Så 100%. Okay, det ville ikke være sådan lidt kopi og bare gå op og... Jeg har aldrig haft et boyband, altså et kopi-boyband, som hed Back for Good. Så derfor synes jeg, det ville være helt perfekt, hvis jeg spillede det nummer, mens at Take That var der. Bare lige for lige højne niveauet, ikke? Hvem var så din favorit? Det var tilbage. Det er Babu og Sara og Anne-Louise. Fordi nu skal du vide, at det er faktisk første gang, at jeg skal se X-Factor i denne her omgang. Jeg tænker, hvorfor sidde og se optakten? Hvorfor ikke bare vente til det? Altså bare vente til det er slut og ligesom tage finalen. Altså tage alt det værste er skåret fra. Jeg gider kun se kvaliteten, så jeg tager kernen. Jeg glæder mig til at se, hvad de kan. De kunstnere, jeg ved ikke, hvem nogen af dem er. Så du ser frem til at se... Ja. 3 helt nye kunstnere, jeg aldrig hørt om før. Man kan sige, det er lidt ligesom i en fodboldkamp. Så ser du måske også bare lige det sidste. Jeg tager kun lige målene, og så overtiden måske. Okay. Tak så.